Ja, så siger jeg, kan ikke høre fra dem, så siger bunden, så må vi skyde den. Nå, ja, men, og så stop her i det mørke der på stranden, ikke? Så du tager den ene, og jeg tager den anden. Ja, så går jeg ud. Og han går også ud, men han så tager sin pistol, så render han ud, og så render han ned og smider pistol op i hækken der. Og så går jeg hen til, og så kommer de ud af vognen, og så skyder jeg først den ene, og så den anden. Hvorfor? Ja, det er også svært. Jeg ved ikke, der gik panik i mig. Det gjorde der. Det er virkelig, ja, det er ikke godt. Og så kører jeg videre, og så kører de efter mig, så kan jeg køre fra dem. Og så stopper det igen, ikke? Lige foran mig. Så render jeg hen, og så skyder jeg begge til igen, to igen. Men var du i panik der, eller hvad? Ja, det var jeg sgu. Det var panik, fuldstændig. Men jeg kan se på dig, i dag er du stadigvæk ked af det, når du snakker om det. Jeg er ked af det, jamen det er jo vanvittigt. Det er da fuldstændig sindssygt, det er det altså. Hvorfor er du ked af det, du gjorde den dag i dag? Det er jo så længe siden. Jeg er jo ked af det, at det hele mit liv er ødelagt. Det er det. Det er helt sikkert. Jeg har siddet inde i 45 år, eller 44 år i alt. Det har jeg. Men på den anden side, så havde jeg noget sådan meget godt i fængsel. Det havde jeg. For jeg havde altså fire arbejdspladser der. Ja, der var den ting, jeg lavede træsko, og jeg lavede støvler til postvæsenet. Og der var ikke den ting, jeg ikke lavede. Det er den, jeg sad og rullede stearinlys og skilder sådan en julelys der. Men tjenene kommer og siger, må vi få nogen? Jeg må få lige så mange ved. Det er sgu ikke mine lys. Altså.